Den sang, jeg selv har lavet, den hedder Togskinner. På togskinner fremad, sammen med alle glade mennesker. Så i dag der vil jeg starte med at lære jer, altså du ved, noderne, altså nej, hvad fanden det hedder, jeg kan ikke lige huske det der, hvordan man skal spille, hvordan man skal spille det, ikke? Så har vi startet sådan her. Togskinner alle, på togskinner alle mennesker, vi giver rundt. Det var så på togskinner med alle mennesker. Og ja, jeg laver nogle nye videoer i næste video. Det bliver blandt andet også noget med, altså, du ved, med mobning og sådan noget der. Jeg synes bare ikke, det er i orden, når